Lige siden jeg har været helt lille, er jeg altid blevet klippet det præcis samme sted af den præcis samme person og fået den præcis samme frisure. Men i dag er det slut. Jeg har nemlig været en tur ind på Google for at finde den absolut værste anmeldte frisør. Der vil jeg i dag tage hen og få taget en klipning, hvorefter min rigtige frisør og jeg skal vurdere, hvorvidt den her frisør egentlig er så dårlig, som anmeldelserne siger. Ej, leder du på den? Jeg havde sgu ikke lige regnet med, at det her ville lede til så meget skæld og måske i værste tilfælde lus. Så vi er altså lige nu på vej ind mod den her frisør, hvor at jeg skal have min klipning. Og for at give en lille idé om, hvor dårlig den her frisør egentlig er ifølge anmeldelserne, så kunne jeg godt tænke mig at læse en af de mange anmeldelser, den har fået højt. Hvis ikke jeg havde hovedpine, da jeg kom ind i forretningen, har jeg det i hvert fald nu. De rev rundt i mit hoved, som om de prøvede at rive hovedet af mig, og ikke tale om det elendige resultat, hvilket var en absolut katastrofe. Hele min hårpragt er fuldstændig ødelagt. Denne frisør er skyld i, at jeg den dag i dag har evige tillidsproblemer og traumer, hvis jeg skal klippes et nyt sted. Tak. Altså, jeg må indrømme, at jeg ved sgu ikke helt, hvad jeg skal forvente ovenpå en anmeldelse her. Og faktisk er det heller ikke mig alene, der skal vurdere den her endelige frisyre. Jeg har nemlig, som tidligere nævnt, skaffet en færdiguddannet frisør. Og de skal altså både vurdere oplevelsen om en frisyre. Og for at det bliver så objektivt som muligt, har jeg egentlig bare tænkt mig at gå ind til frisøren og sige, at jeg skal have den frisyre, som han tror vil klæde mig bedst. Så han har altså alle muligheder for at imponere. Så oven på de mange bekymringer skyndte jeg mig mod frisøren, hvor jeg fik styr på de hemmelige mikrofoner, kameraer samt den sidste del af planen. Så siger vi bare, nu har vi lige været ude på nogle optagelser, og så går vi bare derind, og hvis så spørger, så siger vi bare sådan, om vi laver bare en time, der vi har lavet en vlog for i dag. I første omgang virkede det ikke til, at der var den helt store interesse for hyggesnak. Så jeg spurgte ind til ventetiden. Hvor lang tid er der ventetid? Der er en foromgang. Okay, perfekt. For i modsætning til min normale frisør, var traditionen her blot, at man mødte op og håbede på det bedste. Så jeg besluttede mig for at bruge tiden på at udforske frisøren. Frisørsalonen var lille og hyggelig. Der var en, som klippede, og så var der to, der gik rundt og snakkede med ham, som klippede. Dog var det lidt svært at følge med i, da de hverken snakkede engelsk eller dansk til hinanden. Men efter 20 minutter var ventetiden gået sammen med frisørens to venner. Nu var det altså tid til, at jeg skulle have min klipning. Værsgo. Tak. Hvordan skulle du have det? Jamen, det ved jeg ikke. Hvad tror du, det ser bedst ud for mig? Så kort? Ja. Så er det måske lidt længere end det, tror jeg. Jeg er voks i, jeg ved ikke, om det gør det lidt svært. Nej, det er fint. Hvordan sætter du hårdt generelt? Jeg bruger bare voks. Hvordan ser du, at du er sådan fyskeagtig? Altså, det er meget højt lige nu i hvert fald. Altså, så det, jeg har været trængt til at blive klippet længe i hvert fald. Det kan jeg godt se. Men efter kort tid døde hyggesnakken ud, så jeg besluttede mig for at få svar på mit spørgsmål fra tidligere. Men jeg har haft det åbent i 20 år, eller hvad? Ja. Og det er sgu da lang tid. Er det så bare sådan familie eller venner, eller hvordan? Familie og venner, man kender, ikke? Ja, okay. Men trods hyggesnakken egentlig kørte meget godt, var der alligevel nogle ting, der var uundgåelige at lægge mærke til. For eksempel kan man her se, hvordan frisøren bare gennemsmadrer trimmeren igennem mit hoved, samtidig med at han starter i midten af hovedet uden en stor systematik. Det kunne godt tyde på, at frisøren i sidste ende går mere op i at lave en hurtig klipning, end at skabe en god kundeoplevelse, hvilket mange af anmeldelserne også påpeger. Så på baggrund af den her lidt mystiske klippestrategi, besluttede jeg mig for at spørge lidt ind til frisørens baggrund. Klipper du så bare sådan for hyggens skyld, eller er det sådan, at du er uddannet inden for det, eller hvordan? Det er mit fuldtidsjob, ja. Nå, okay. Så er nogle kursus inden for det. Okay. Har du så sådan en bestemt frisyre, du klipper, eller kan du bare klippe næsten alt? Alt. Ja, det er noget andet, det er det, ikke? Ja, ja. Så nu var det eneste, der manglede ved klipningen, altså at få håret sat og set. Jeg synes, at det ser for pænt ud og sådan lidt mere decent ud, ikke? Ja, så det passer godt til mig, det her. Ja, det synes jeg. Jeg ved ikke, hvad du kan lide. Jo, jo. Jeg synes, du ikke altid må ramme et plet med folk. Hvad synes du selv om det? Det er okay. Det er ikke lige sådan, jeg plejer at blive klippet, men altså det... Synes det er bare, at der er lidt mere pjuske i det. Jo, jo, præcis. Lidt mere pjuske. Trods man egentlig skulle tro, at klipningen var færdig her, skete der det, som anmeldelserne havde kritiseret allermest. Hygiejnen. Bossen, der bliver brugt her, er nemlig den præcis samme børste, som der er blevet brugt på de to andre kunder lige inden mig, og højst sandsynligt også de resterende kunder, der har været i butikken.
Og lige netop den her børste skulle vise sig højst sandsynligt og have haft en afgørende betydning på nogle af de efterfølgende konsekvenser, jeg har haft i forbindelse med den her klipning. Men efter dette var klipningen færdig, så jeg skyndte mig at betale og komme ud af forretningen. Dog gik der ikke længe, før min kameramand spottede noget underligt. Ej, leder du? Leder jeg? Ja, det gør du faktisk lidt. Efter jeg var blevet klippet, havde jeg nemlig fået massive røde linjer langs min hårkant, hvilket også hang godt sammen med, hvor voldsom frisøren egentlig var, da han rettede kanter. Men da jeg jo egentlig ikke ved noget om emnet, besluttede jeg mig for at tage hen til en reelt faglært frisør, der kunne vurdere, hvor dårlig min klipning egentlig stod til. Videoen har ikke set hår endnu, og det har du heller ikke. Nej. Så nu må vi se, hvorvidt det er noget, der kan reddes. Jeg ved ikke, hvad er din første sådan, tanker umiddelbart i forhold til det her? Hvis du lige sætter noget, så skal jeg prøve at sætte mig ned her. Ja, lige en kam igennem måske. Ja, så ja, der er rimelig meget hår vokset i. Det kan vi vaske lige om lidt, ikke? Jeg havde også hår vokset derinde, men der sagde de, at det var lige meget vaske, at de kunne bare spraye det med vand. Nå okay, det kunne de bare klippe i. Ja, så jeg ved ikke, hvad dine sådan umiddelbare tanker er i forhold til. Umiddelbart er det jo ikke sådan forkert klippet eller noget. Altså, det er jo selvfølgelig meget anderledes i forhold til, hvad du plejer at få, ikke? Ja. Altså, en lille smule hakket her, vil jeg sige. Men, og måske også lidt længere her, end det er herovre på vivlen, ikke? Det er sådan set fint nok klippet sammen. Ja. Har de klippet toppen, eller har de brugt maskine der? Der har de faktisk klippet. Der har de klippet. Men jeg ved ikke, hvor lige det er. Så for at kunne få en bedre indsigt i, hvilke fejl der egentlig var blevet lavet, fik jeg lavet en hårvask. Og det skulle vise sig at være nøglen til at kunne se nogle af de fejl, der var blevet lavet. Ja, det er også okay lige. Det blev klippet sådan lidt efter den. Det er lidt skært. Jeg vil nok lige klippe det. Ja, okay. Og jeg vil også sige, altså, den er også kørt lidt højt op i siderne her, det korte her, ikke? Og hvis man sådan helt teknisk går ind og kigger, så er der også sådan lidt ujævnheder i det, ikke? Men altså, når man bare kigger på det, så ser det jo fint nok ud, ikke? Ja. Så nu er det jo også bare helt nede i bagateller, ikke? Mm. Og så tror jeg også, jeg vil klippe lidt mere af det herover, fordi det sådan er meget kort lige her på vivlen og meget lang her, ikke? Ja. Så Maiken gjorde sit for at få rettet op på frisyren, og troede at lade være, endte det faktisk med at se nogenlunde anstændigt ud. Men ligesom jeg troede, min frisøroplevelse var slut, var det rigtig helvede først lige startet. Okay, så det er lige nu 4 dage siden, at jeg har været inde ved den her frisør her. Og jeg har egentlig oplevet nogle ret mærkelige ting siden. For eksempel har jeg fået utrolig meget skæl, og derudover så har jeg altså også lidt en mistanke om, at jeg skulle have fået noget lus. Fordi når jeg også kigger tilbage på optagelserne, så tror jeg altså sagtens, at jeg ville kunne have fået lus eller lignende igennem, at de brugte alle de samme værktøjer osv. Så for at sikre mig, at jeg ikke spredte falske rygter, besluttede jeg mig for at tage en reel lussekur, der kunne afgøre, hvorvidt der egentlig var noget om snakken. Okay, så det ligner altså ikke lige umiddelbart, at jeg skulle have lus. Og det er jo et positivt tegn. Jeg tror, at ud fra den her oplevelse ved den her frisør her, vil jeg tage med, at man i hvert fald nok får det, man betaler for. Det var ikke en synderlig fantastisk oplevelse, og der har også været nogle forskellige ting, man kunne sætte spørgsmålstegn til. Men overall synes jeg egentlig ikke, at jeg har fået en helt igennem forfærdelig klipning. Og jeg skal som sagt heller ikke kunne sige, hvorvidt det her skilt det skyldes den her frisør her. Med det sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak for at se med i dagens video. Husk endelig at smide et like og subscribe. Og kommentere nedenunder, hvilken af de værste ting, vi skal prøve i Danmark næste gang. Og så vil jeg også bare sige adios.